I videoen her vil jeg fortælle lidt om Max karriereperspektiver og mulighederne efter uddannelsen. HA mag er stadig en forholdsvis ny uddannelse, så der er meget få studerende, der er kommet ud på arbejdsmarkedet. Men når du har læst HA Mac, så kan du gå direkte ud på arbejdsmarkedet, hvis du vil. De fleste HA marker vælger dog at læse videre på en kandidatuddannelse. Det er især i løbet af din kandidat, du har mulighed for at specialisere dig og skabe din akademiske profil. Så afhængig af de valg, du tager, både på det sidste år i din bachelor, hvor du skal vælge valgfag og skrive din bacheloropgave, og på din kandidat, hvor du også har valgfag og skal skrive et speciale, vil din profil kunne give forskellige jobmuligheder, der matcher dine interesser. Umiddelbart vil jobmulighederne nok ligge inden for markedsføring, forretningsudvikling eller produktudvikling, f.eks. eksempel udvikling af nye produkter eller services, eller markedsanalyser og udvikling, altså kompetencer, der bygger videre på HA Max profil inden for erhvervsøkonomi, marketing, forbrugerstudier samt kvalitativ og kvantitativ metode. Tak fordi du så med.